Filmen følger Claus Eriksen over en række forårsfisketure. I skal fiske på forskellige pladser, mens Claus fortæller om fiskestrategi og teknik. Her foran os, der har vi et rigtig flot muslingrev. Så den bedste fiskeplads på sådan en rev her, det er faktisk meget sjældent ude på spidsen. Og jeg kan faktisk være ude næsten midt i kart, så har jeg kun 10 meter ud til kanten. Og jeg har en masse fiskevand foran mig. Lige her har vi lige 100 meter med mørk bund, dybt vand ind under land. Det er fint forhold, jeg har gode vind at kaste i. Og fiskene, de kan stå alle steder omkring mig selvfølgelig. Så det er vigtigt, at jeg både fisker ude foran her, og så i en vifte ind over mod land. Og der var fisk! Claus fortæller også om gradet og fisketeknikken. Det jeg gør sådan hver anden gang, der tager jeg de her små hurtige nøk. Det er omkring 0,60 heroppe i den tykke ende. Vi skal se detaljer om flueforfanget. Og vi ser fluerne helt tæt på. Vi ser, hvordan de fiskes. Og hvordan de bindes. Vi fanger kystens stemninger, og med undervandskameraer går vi under overfladen. Vi ser nogle af havørrens vigtige byttedyr, og vi oplever utrolige scener med hornfisk og havørred, der jager midt i disse stimer. Og så er filmen naturligvis også fyldt med intense fiskesituationer. Åh, der var en fisk op derhen. Åh, der kom. Ja. Man kan sagtens opleve godt havørred fiskeri i det allertidligste forår, selv i vandtemperatur nær 0 grader. Men der vil være mange dage, hvor det er vanskeligt. Vi skal helst så langt hen på foråret, at vandtemperaturen kommer over 4 grader, og det er kun en fordel, hvis solen skinner og luner det lave kystvand ekstra op. Lave vige og bugter er normalt gode fiskepladser i det tidlige forår. Det er netop en sådan plads, vi starter på. Det er ikke en fjord, det er en meget lavvandet bugt, hvor vandet let stiger nogle grader på en dag som i dag. Nu er vandet der 6,5 grader, det er faktisk rigtig fint. Så nu må vi håbe, der er noget fisk her. Det er en meget fin forhold, jeg har gode vind at kaste i. Og det er altid sådan her om foråret, og der er to vigtige fødeemner for fiskene herinde. Det er børstorm, og det er rejer. Rejer er her altid, og børstorm de er her en kort periode. Og jeg er sådan en lille smule usikker på, hvad det egentlig er, der er mest hot lige i øjeblikket, så jeg har faktisk valgt at sætte og helgradere med en af hver. Så jeg har en rejeflue, som ophænger her, og så har jeg en børstormsimitation som endeflue. Så kan vi give dem et valg, og så se, om det giver nogen forskel. Som rejeflue benytter Claus sin sædvanlige store pink rejeimitation. Børstormen er ikke så forfærdelig store, så er den lidt nemmere at kaste med. De ser selvfølgelig lidt slatne og ynkelige ud, når de er våde her, men bare vent til de kommer ned i vandet. Så spreder materialerne sig ud og giver masser af liv og bevægelse til fluen. Ja, den ligner en børstorm i mine øjne, den her i hvert fald. Og der er godt med flash og glimmer i den. Jamen, nu må vi se. Det er en dejlig vind her. I hvert fald, når man er højrehåndskaster. Og fiskene, de kan stå alle steder omkring mig selvfølgelig. Så det er vigtigt, at jeg både fisker ude foran her, og så i en vifte ind over mod land.
Og der var fisk. De kan gå meget tæt på. Så det er vigtigt, at man fisker nærområdet foran sig, inden man går for meget til den. Den her, den tog cirka 6-8 meter fra mig. Og det er ført en fin blankfisk. Og den valgte børstormen. Så gik den ind i dig. Nej, den løb med min flue. Fuck. Nå. Det var... Den smuttede. Jeg var egentlig bare ved at se, om dine fluer nu er alt bare i orden. Men jeg nåede slet ikke at give et ordentligt tilslag til den, så den smuttede altså. Men det er da et fantastisk tegn for dagen. Der er mange hundrede meters godt fiskevand her foran mig, så hvis det går så let, så er det med at holde sig til dig. Men et fint eksempel på, at kastelængde, det er meget godt, men det er altså sjældent særlig afgørende. Fiskene går tæt inde på en. Nu kører vi på hernede i den gode vind, og strategien er egentlig bare, at vi kaster fisker med bevægelse hernede af. Selvfølgelig grundigt, men heller ikke alt for langsomt. Og kaste lidt på skift, lige frem, vinkel, og så i samme bane, som kommer til at gå. Og så må vi se, om det kan føre fisk med sig. Og selvfølgelig kan man da gøre sig meget umage med at kaste meget langt her. Men mine erfaringer, siger jo altså bare, at fiskene går i den dybde, hvor jeg går, altså her i skridtdybde, og så måske fra ingenting, og så 20 meter foran mig, max. Så jeg vil hellere kaste afslappet og for og kort, og så ellers komme fremad, så jeg kan finde nogle fisk. Det her med at gå og gøre så meget umage med at kaste de sidste 3 meter, er generelt ligegyldigt. Det kan man gøre, hvis man ser en fisk langt ude i overfladen, eller der ligger en sten, man synes, at man skal ud og affiske, som er vigtig. Så kan man gøre lidt ekstra umage med at komme langt. Men her, afslappet kasterytme, og så ellers få affisket noget vand, så vi kan finde de her fisk, som forhåbentlig er her. Ja, det ved vi, at de er, for vi nåede dårligt at gøre fluen våde, før den var der. På en plads som denne svømmer havørrederne roligt rundt i små stimer. Nu er der to fluer på forfanget her, og den ene, det er en rejeflue, som, hvis vi skal fiske den rigtigt, så er det fint med de her små, jævne træk, så den kommer rygvis hoppende gennem vandet. Den anden flue, det er så til gengæld en børstormsflue, og den opfører sig ikke på samme måde som en rej i vand. Den kommer ikke sådan nykkende eller jiggende gennem vandet. Den bevæger sig ikke ret meget, men når den gør det sådan en børstorm, så er det nærmere i sådan en lige langsom linje. Og det giver jo selvfølgelig et lille indtagningsmæssigt problem. Men så er det heller ikke værre, fordi man kan bare skifte lidt. Jeg gør sådan hver anden gang, der tager jeg de her små, hurtige nøk. Dem har jeg måske tendens til at bruge allermest, som egentlig er rejefluens bevægelse. Og så hvis man har prøvet det, og det ikke er resultat, jamen så lægger man ud. Og så prøver man at favorisere børstormen lidt med de her lange bevægelser her. Langsomme, roligt, glide igennem vandet for fluen. Og så finder man for øvrigt ud af, når man så får fisk ved at trække ind på den her, så kan det måde her, så kan det sagtens være, at den sidder på rejefluen alligevel. Så mere skal man heller ikke nødvendigvis lægge i det. Men der kan godt være forskel på indtagningshastigheden og fiskens interesse på de gældende givende dage. I ser hen, og vandet er lidt koldt. Uanset hvilken indtagning man vælger, så
så er det ekstremt vigtigt, at man har fuldstændig kontrol med linen, og man har kontakt med fluen, kan man sige. Og det foregår på den måde, at man har en eller to fingre, der holder linen her, og så trækker vi med den anden hånd. Og hvis hugget kommer, mens vi har hånden helt ude i yderpositionen, hvor vi ikke kan give tilslag, så holder vi linen ind mod, trykker den hårdt ind mod korken her, løfter stangen til et tilslag, enten lodret, eller endnu bedre, vandret. På den måde her, så sætter krogen mere sikkert. Hvis fisken derimod tager tættere på, lige når vi er her, så har vi mulighed for at lave et ekstra hårdt træk her, og på den måde kroge fisken. Det er vigtigt, at når man igen skal holde kontakt med fluen, at man peger sin topøje, sin stangspids, ud mod fluen. Og det vil sige, at man laver så kort en linje som muligt. Man peger ikke på fluen, når man holder den op i luften på den måde her. Så peger vi op i himlen. Vi peger først på fluen, når vi slår stangspidsen ned i vandet her. Faktisk, vi må gerne dyppe topøjet ned i vandet. Så har vi fuldstændig lige kontakt med. Og altid i samme retning, som linen ligger. Det vil sige, ikke noget med at holde den herover, og så linen kommer derover fra. Direkte linje ud til fluen, så vidt muligt hele tiden. Hvis den hænger og dingler heroppe, stangspidsen, så kan I se, så laves der sådan en slækline fra spidsen af stangen ned til overfladen. Og det skal stramme op, inden man kan kroge fisken, og det duer ikke. Det vil sige, den skal vi have formindsket eller fjernet helt og ned i vandet med stangspidsen her. Og sådan en flok ørder, der kan man fristes til at tro, at de har samme størrelse alle sammen. Men det er min erfaring, det er, at de kan sagtens være forskellige i størrelsen. Og meget ofte er det de små, man får kontakt med først. Men efter sådan 2-3 undermåler, kan man godt lige pludselig fange en stor fisk. Så man skal endelig lige holde sig lidt til, når der har været kontakt. Også selvom det er små fisk. Så. Kom så. Ja. Det er vist en lille. Ja. Jeg troede faktisk, at den var større. Den lavede en ordentlig hvivl bag ved fluen. Og den foretrækker en børstorm. Der var en fisk i overfladen nede her. Så ser vi, kastet var godt. Lå lige, hvor den var op. Og der kom. Ja. Også en af de små fyre. Men det kan man ikke se, når de er på vende. Det kan en stor fisk kan sagtens lave en lille plut. Ligesom den her gjorde. Den tog ophængeren, som er en rød rej. Men de er nok ikke så kritiske herinde. Så det er nok mere et spørgsmål om, hvad for en flue den får først øje på. Og den går den efter. Stille og roligt. Typisk grønlænder, sådan lige lidt under målet. Og den gik jo netop i samme spor, som jeg vader her. Så jeg havde ikke lavet det. Nu viste den sig så, men jeg havde nok haft fat i den alligevel, for jeg laver altid nogle kast i samme retning, som jeg kommer til at gå. Så vidt muligt, så går jeg aldrig, hvor min flue ikke har været i forvejen. Og der er rigtig mange, rigtig mange fisk, der tager på de her kast, der ligger langs med land. Så kunne man jo selvfølgelig sige, jamen så kunne man jo bare, hvorfor bliver man ikke så på land? Men aktionsradiusen er meget bedre, når man går ud her, og så bare husker at lave de her kast. Så er der ikke spor galt i, at man vadefisker lidt. Og så når man altså, at man får en bedre vinkel med vinden ude på de her, i sådan en vifte på højre side af en her, hvor det passer godt med vinden.
Hov, der var en fisk op derhen. Fin. Jeg tror faktisk kastet lå lidt bagved den, men vandet er klart, så den kan jeg nok se, hvad der foregår her. Den har taget ophængeren. Rejfluen. Fin nedfaldsfisk, som bestemt er ved at komme til kræfter igen. Men man kan stadigvæk godt se, at den har det lidt brunlige skære. Og lidt for stort hoved i forhold til resten af kroppen. Men en dejlig fisk. Stærk fisk. Men jeg tror lige, vi skal give den en måned i havet mere. Inden den er klar. Og den tog den her rejflue, som altid plejer at give en fisk i en forår. Der elsker de der store rejfluer. Så. En handfisk. Farvel med dig. Ah, det var dejligt. Gjorde lige som de tit gør, lige viser sig i overfladen med en lille skulp. Det var ren heldig at så det i de her småbølger. Der var lige en skæv bølge iblandt dem. Og den tog med det samme. Skønt, skønt, skønt. Hej! Vi skal fiske på en åben, stenet kyststrækning. Dette er fra en anden kyst på et senere tidspunkt af foråret, men strækningen ligner denne med dybt vand forholdsvis tæt under land og varieret bundforhold med små stenrev, tangbælter og sandrevler. På denne årstid er der ikke mange fødeemner på de åbne kyststrækninger. Man vil se enkelte stimer kutlinger og andre småfisk. Havørreden jager enkeltvis eller i mindre stimer langs disse kyster, hvor de svømmer roligt rundt i søen efter føde. Vandet ligger blankt, og Claus er hele tiden opmærksom på havørreder, der svømmer eller jager lige i overfladen. Han kigger efter en finde, der bryder overfladen, en lille krusning eller en virvel, som røber, at en havørred er på jagt. Det er dog lidt for tidligt på året til, at fiskene for alvor ses i overfladen. Men man skal alligevel hele tiden være opmærksom. Oh, der var en fisk. Der er lige en fisk efter, da jeg trækker lige den op af vandet til et nyt kast her. Så ser jeg lige vivlen ud, det er hvor fluen forlader vandet, at der var en fisk efter. Og så er det med at få kastet ud hurtigt igen, ikke specielt langt behøver man ikke. Og så trækker jeg normalt altid bare, ligesom jeg gjorde før, i samme hastighed, som det kast, hvor den viste interesse. Og hvis det ikke giver noget, så får den lige et par chancer mere, ofte sådan lige i en lille vinkel til den ene side. Og nu starter vi med at køre til højre, og så, hvis det ikke viser sig, så lægger vi et kortkast til venstre. Og hvis det heller ikke viser sig at give noget, jamen så er der to muligheder. Enten så har den fået mistanke til den flue, vi fisker med, eller også så er den blevet skræmt. Den har måske noget at se i en. Hvis den er skræmt, så er det jo sådan set ligegyldigt. Så kan vi ikke gøre så meget.
Vi kan også skifte flue, hvis vi synes, at det var ved at give et ekstra chat. Men inden jeg gør det, så giver jeg den lige en chance mere ved at lægge et almindeligt kast ud, og så trække den flue, den har jeg vist interesse for, rigtig hurtigt. Og det er altså tit, at det kan lokke den lige så vel som at skifte flue. Så bare fisk den flue, man har på en helt anden måde. Så rykker jeg lige et par skridt frem for at give den fluen fra en lidt anden vinkel. Meget elegant. Claus fisker længere og længere ud af strækningen, og i løbet af eftermiddagen blæser det lidt op. En af de perfekte forhold, men ingen fisk. Og så sker der det, som så mange kystfluefiskere har oplevet. Nå. Wow. Hvordan kan man også fange dem? Ja, det er en fin lille fisk. Og den tog, der var på vej hjem. Så altid chancer. Selv lige til den bitre ende. Vi er nu med Thomas Hansen på fjordfiskeri. Vi er nået lidt længere frem på foråret, og vandtemperaturen er omkring 10 grader. Her i fjorden er der nu nogle meget tykke og smukke ørreder. Undervandskameraet her er placeret i samme dybde som Thomas vadefisker. Han bevæger sig langsomt rundt og kaster til alle sider. Han benytter en let luftig og levende rejeimitation, som går højt i vandet. Han fisker den i lange træk med gode pauser, så materialerne spreder sig ud, og rejefluen virker levende i vandet.
Lige indtil han mærker en fisk, så trækker han hurtigt ind. Rigtig flot fisk, den her, med sådan helt sorte prikker. Det er ikke altid, man kan forudsige, hvor de bedste havørredpladser findes. Meget ofte finder man gode pladser, hvor der egentlig er en ret kedelig, ensartet bund. Disse pladser finder man kun ved ihærdigt at gennemfiske lange strækninger. Andre pladser er mere åbenlyse hotspots, f.eks. stenrev, pladser med revlegennembrud eller tydelige tangbælter. Man kan finde mange gode pladser via Google Maps eller andre websites, der viser satellitfotos. Her skal vi fiske på et hotspot, som ligner dette. Et lille område med spændende bundforhold. På begge sider er der langstrakte sandstrækninger. Her spredte sten og tangplanter, hvor fødeemnerne trives. Vi har sat et undervandskamera ud, og det afslører en flot havørred, som langsomt svømmer rundt herinde på det lave vand. Nu står vi her ved et rigtig, rigtig fint parti. Det er ikke så langt. Sandbund omkring os. Mørk bund foran os. På en 100 meters penge her langs med dybt vand. Det er helt perfekt. Så nu må vi lige prøve at se, om der er nogle fisk herude. Så ophængeren, der har jeg sat min lyserøde pattegrisreje her på. Ikke overraskende, den har jeg meget svært ved at undvære. Men i går aftes, ikke så langt nordfor her, der fik jeg altså en fin fisk. Og da jeg sprættede den op, så var den fyldt med børstorm. Og vi går nok lidt langt hen i på sæson, børstormsæson, men den har altså fundet dem. Så jeg tror, at vi skulle prøve at satse lidt på en børstorm her i dag også. Så jeg tager regn som ophænger, og så en børstorm som indflue. For der er altså tilsyneladende børstorm i det område her. Og hvis fiskene er efter dem, jamen så er det selvfølgelig det, de skal have. Så lad os prøve at se. Den her, den ser god ud. Denne børstormflue er karakteristisk ved, at der kun er én krog, og den sidder helt bagest. Fluen går levende i vandet og kroger rigtig godt. Se, hvorledes fluen bindes i ekstramaterialet. Det er ikke så ofte, man oplever det, men på vej ud ser Claus faktisk en børsteorm, der svømmer ind over sandbunden.
Claus skifter igen mellem rygvis indtagning og indtagning i lange, rolige træk. Der var faktisk en fisk i overfladen herude foran mig lige nu. Ja, er den der. Yes! Han sidder på børstormen. Der skulle den altså lige have en børstorm. Selvom vi er langt hen på sæsonen, så kan de sagtens finde nogle børstorme. Og ikke andet, så kan de huske dem fra dengang, de spiste dem for måske 14 dage siden. Og de smager muligvis godt. Jeg tror, jeg lader den her gå igen. Ja, det er heller ikke nogen sådan tyk fisk, så men jeg vil tro en 50 cm. Lige lovlig slang. Den tror den har været oppe og gyde her i vinter. Men altså, vi er så langt hen på sæsonen nu, at det var fin spisfisk, den her. Den har gået længe i havet, så der er ingen problemer i det. Men vildere ham her, tror jeg nok, det er. Svøm igen. Dejligt. Sten- og muslingerev er næsten altid gode havørredpladser. Her er der tidevandsstrøm, og ofte koncentreres fødeemner omkring og på disse rev. Det vil derfor ofte være på disse pladser, man ser havørred svømme søgende rundt. Her foran os, der har vi et rigtig, rigtig, rigtig flot muslingerev. Strækker sig fra her, og så 50-60 meter ud af her, og der er ikke ret dybt. Der er knædybt vand faktisk hele vejen derudad. Og der ligger lige en sten derude, der bryder, og man kan vade på den anden side af den sten også. Og fiskene, de kan selvfølgelig være over hele revet her. Det mest oplagte, og det vil man oftest ville tænke på at gøre, det var at fiske lige ud af revet her, holde sig på den lave del af revet, og så fiske kanterne lidt, og selvfølgelig lige frem. Det er sådan set fint nok, men det er tit med sådan nogle rev, at herinde, helt ind under land, på både højre og venstre side, der har man sådan nogle dybe huller. Og man kan næsten tænke sig til det, at når havørreden den kommer trækkende langs med kysten, den har ikke det store overblik, som vi har. Så den trækker langs med kysten, pludselig
ender den med et lavvandet rev her, så fiser den ikke lige ud på spidsen, eller krydser det bare sådan lige, fordi der er meget lavt her. Så kører den lidt rundt her i det dybe hul, på højre eller på venstre side af revet her. Så den bedste fiskeplads på sådan en rev her, det er faktisk meget sjældent ude på spidsen. Det er inde under land på højre og venstre side, på den dybe side af det. Og vi skal sørge for at fiske de her huller. På vores højre side af revet, der har vi en god vind. Der kan vi sådan set gå lidt ud på revet, så kan vi fiske indad i hullet og dække det. Men på venstre side her, der er det en anden problem. Fordi der har jeg dårlig vind. Jeg kan faktisk ikke være ude på revet og så fiske den vej ind. Så der gør jeg en anden teknik. Så vader jeg et stykke ned ad stranden, ud i vandet, vader forholdsvis dybt, og så fisker hullet hen imod revet. Og når jeg når hen til revet, så går jeg ikke op på revet på midten. Jeg bliver ude på kanten, ude på det dybe, og vader rimelig dybt. Og man synes, det er jo åndssvagt, for var jeg gået 10 skridt hen, så er det blevet lavere. Men ved at holde mig derude, så kan jeg affiske kanten af revet hele vejen ude. Og det er tit på kanten, at fisken står. Var jeg gået op på revet, så skulle jeg ustandsligt kaste i modvind, ud imod. Og det, i den vind her havde det været et problem. Så nu går vi herhen, og så starter vi langt væk fra revet faktisk. Og så fisker den dybe hul her, og ser om der er en fisk ind i det. Lige fra den position her, dækker vi revkanten, der går ud foran mig her, helt perfekt. Fluen kører lige ud på det dybe, og en fisk, der står inde på revet, kan se den, og en fisk, der står ude på det dybe, kan også se den. Så her offer man lige et par kast. Det er tit her, fisken den hugger. Der er der fedt. Au. Så var den der. Ah, det ligner en netfaldsfisk. Ja, det er en netfaldsfisk. Den er der ved at komme godt til hekter. Den er fin, men den har lige det der orange, få røde, brunlige pletter. Og jeg synes, den skal have en måned mere i havet, inden at... Så vi håber på et gensyn her på revet. Men vi er ikke nået ret langt ud af revet. Der kan sagtens være flere. Så det var perfekt. Så fortsætter man lige om lidt op på revet, men inden man gør det, så lægger man lige et par kast helt op over det lave vand, for lige at dække. Der kan sagtens stå en fisk på 30 cm vand inden midt på revet, og som vi havde skræmt, hvis vi bare var stormt derhen. Og når vi ligesom har fået prøvet, man kan sågar lige tage et par kast indad her, kan sagtens stå en fisk inden også. Så er man sådan set klar til at gå op på selve revet, og så fiske videre ud af det. Nu har vi dækket hullet her, kan vi sige. Og så man kan se, der bliver straks lavere her. Den fisk, der stod her på grevkanten, den huggede faktisk ikke mere end 10 meter fra, hvor jeg står her. Og havde umiddelbart været nem at nå herfra, hvis ikke at man har haft en vind skråtte ind lige i hovedet den retning, som besværligt gør kastene. Så derfor var det meget nemmere at fiske den indenfra af, og så herudad. Men lad os nu se, om der er noget den vej herudad på kanten.
Claus fisker grundigt revet af, men fanger ikke flere fisk. Mit forfang til kystflue, det er rimelig simpelt. Det er fra det flydende skydehoved, monterer jeg fisker stort set altid med et cirka 9-fods fluecarbonforfang, der er taperet. Det er sådan færdigkøbt, lidt uden knuder på. Det er omkring 0,60 heroppe i den tykke ende. Og så i løbet af 9 fod, så taperer det ud og ender herude i noget tykkelse, der hedder 0,30 eller det omkring. Der laver jeg lige et lille øje på. Og så kan jeg i det øje, der kan jeg montere min forfangs spids sådan set. Og det er oftest en 0,25, også en fluecarbon spids. Altså først et færdigt forfang, der er cirka 9 fod. Hertil knyttes selve forfangsspidsen med de to løkker. Knuden til løkken er et perfection loop. En sløjfe bagom hovedlinen. En sløjfe foran og rundt om. Som er mindre end den første. Den lille chaus her, op imellem de to løkker. Bagfra ind og have fat i den forreste løkke her. Træk til, slip det hele, stram op. Så har vi et perfection loop. Så har vi to perfection loop. Et i spidsen af hovedforfangen, og et i enden af forfangsspidsen her. Og så er det super simpelt. Læg dem sammen. Få spidsen fundet frem her. Ind igennem her. Og træk dem til. Meget stærk kobling, som er nemmere at arbejde med. To fluer på forfang, det bruger jeg meget ofte og meget gerne. Det ser man ikke så tit andre gør, sjovt nok, men det er en rigtig, rigtig god metode for at give fisken et valg imellem en stor flue og en lille flue. Eller to forskellige farver og to forskellige typer. Mange forskellige varianter, man kan gøre. Normalt fisker jeg med en forholdsvis lille ophænger, og så en noget større endeflue. I det tilfælde her er det så en rejeflue. Det kunne lige så godt have været en tobis eller en børstorm eller noget andet. Men de her to fluer, de giver altså helt sikkert nogle flere fisk. Ofte sker der det, at den får øje på. Den store flue, den virker som lokker eller attraktor. Men når den så kommer tæt på, så er der måske et eller andet, den ikke rigtig helt er tilfreds med på den store flue. Til gengæld får den øje på den lille flue, som ser luftig og lækker ud, og så snupper den den. Og så sker der faktisk ikke sjældent, især om foråret, at man får to på gangen. Så det er sådan en ekstra bonus, som er ved at tage med. Ophængeren er bundet af almindelig nylonline, ophængerchausen her, men rimelig tykt, ca. 0,35 mm. Og hvis man er rigtig snedig, så får man fat i noget line, der har en anden farve end den forfangsspidsline, man har. Fordi så er det nemt at kludre ud, hvis man får kluder, og det gør man med to fluer. Så er det rimelig nemt at redde ud. Og øvrigt med, at den er så stiv og tyk, den her 0,35-line, så er det nemt at redde ud, men det er også sjældent, der går kluder i det. Ophængerknuden, som er en kirurgknude, bindes på forfangsspidsen ca. 20-30 cm neden for samlingen. Benyt en stump 0,35 mm nylonline, som er ca. 25 cm lang. Og vi lægger dem op parallelt med hinanden her. Slår en sløjfe rundt. Trækker dem igennem 3-4 gange. Og så strammer vi stille og roligt op. Sådan. Så har vi den ene af de her chauser her, skal klippes af. Og jeg klipper altid den nederste. Fordi den øverste, den har sådan en naturligt vej væk fra hovedlinen, som igen nedsætter risikoen for kluder i systemet. Så på med en ophænger der, og så en 60-70 cm nedenunder den, der kommer hovedfluen. Forfang i sin helhed, og alle knuder og samlinger
kan også ses på wideopen.dk under fisketips. En af de vigtigste ting til under forårsfiskeriet, synes jeg, det er at fiske noget frisk og noget nyt vand. Det er simpelthen at finde de her fisk. Jeg har ikke indtryk af, at fiskene bevæger sig over særlig store afstande. Selvfølgelig trækker de lidt frem og tilbage på pladserne, men det er ikke sådan, at de trækker flere kilometer dagligt. Så det gælder om at finde fiskene, og de klumper tit sammen i små flokke, grupper nogle få steder. Og der er kun et at gøre at finde fiskene. Det er på den hårde måde, det er at få affisket noget vand. Og det gør man jo på to måder. Enten så kaster man ud, og så flytter man sig for hvert kast. Det er jo den mest oplagte måde. Og det skal man selvfølgelig også gøre. Men en anden måde, det er simpelthen at flytte plads. Og det vil så sige, at når man har fisket et område i et vis antal kast uden resultat, så ruller man ind, op i bilen, kører videre til det næste og prøver det her. Og det kan være et skift på måske en 2-3 km til en plads af samme type, som kan gøre forskel på succes og fiasko. Man kan også skifte til helt anden type plads, altså man kan skifte fra fjord til den åbne kyst eller omvendt. Det kan tit være rigtig godt, for fiskene har tendens til at være enten det ene eller det andet sted. Så jeg skifter om foråret plads rigtig mange gange, og en 4-5 pladsskift i løbet af en dag er fuldstændig normalt for mig. Og det er også derfor, at på et eller andet tidspunkt finder jeg næsten altid fiskene. Men det er da ofte, at det ikke er det første eller det andet sted, at jeg forsøger mig. Så kan man jo så altid spørge sig selv, hvornår er det så rimeligt at skifte plads? Hvornår skal man give op det, hvor man er, og så sige, nu kører vi et andet sted hen? Og det skal der selvfølgelig være lidt psykologi i, for hvis man ikke tror på det sted, man fisker, så skal man omgående forlade det og køre et andet sted hen. Hvis man stadigvæk har troen og mener, man er det, gør det rigtigt og er det rigtige sted, så skal man selvfølgelig blive. Her har vi foran her måske et badekar på en kilometers længde. Så der er masser af fiskevand at gå i gang med. Jeg tror, at jeg vil affiske cirka det halve af det. Og hvis jeg ikke har set en fisk på halvdelen af det affiskning her, så tror jeg, jeg vil flytte til et andet sted hen. Omvendt har jeg andre fiskepladser, små koncentrerede muslingrev. Jamen, jeg behøver at tage 4-5 kast for at vide, om der er fisk eller ej. Og det ender jo ofte med, at man tager mere end 4-5 kast, men faktisk efter de første 4-5 kast, så er det afgjort om det bliver et succes eller ikke en succes på sådan nogle meget koncentrerede pladser. Så det er med forskel, hvor længe og hvor store chancer man skal give en ved en plads selvfølgelig. Man kan altid diskutere om, hvilke lineklasser, hvor svært grejs, fluegrejs skal være til kystfiskeriet. Jeg synes ikke, svaret er entydigt. Jeg synes, at der er forskellige situationer til forskellige grej. Lige her, der fisker jeg i et badekar, der er dybt ind under land. Der er næsten ingen vind. Og der fisker man klasse 6 stang, og det er fuldstændig perfekt til sådan nogle forhold her. Jeg har ikke noget behov for at kaste enormt langt her. Fiskene går tæt på mig. Jeg har fin vind at kaste i. Og her er den lette stang. Bare dejlig at fiske med. Nem at håndtere. Sjov at fange fisk på. Havde vi derimod haft en kraftigere vind ind fra siden her, jamen så havde sekseren haft lidt problemer. Hvis jeg havde haft en dum vind ind over min højre skulder her, så havde jeg haft svært ved at kaste med den her stang. Havde jeg bare haft behov for at kaste meget langt,
Eller havde jeg nu fisket med en meget stor tobisflue eller en stor sort natflue til noget sommerfiskeri, så er sekserstængerne ikke sådan helt med. Der synes jeg, at en otterstang er langt, langt bedre og nemmere at have med at gøre. Så jeg synes, at både det lette 6-grad og det kraftige 8-grad, det har sin plads, afhængig af vejr, vind og pladsforhold. Så derfor har jeg meget fornøjelse ud af at have et sæt af vejr, faktisk. Skal man nøjes med et enkelt sæt, så synes jeg, at den gyldne mellemvej, altså en klasse 7, det er en perfekt løsning. Den kan løse stort set alle ting. Claus fisker her på en åben, stenet kyst. Der er et dybt badekar med stenbund tæt under land. Vi skal se, hvorledes Claus fisker denne plads på en dag, hvor vinden står lige ind på kysten. Inden han vader helt ud, fisker han det lave vand foran sig til begge sider. Det fiskeri her, det er sådan noget typisk badekarfiskeri. Jeg har et dybt område foran mig her med rigtig, rigtig flot havørredbund. Der strækker sig, for jeg står sådan små 20 meter ud. Og så bliver det egentlig, så kommer der en sandrevl, men badekarret er så dybt, vi kan ikke være igennem det. Og så kommer der ellers noget uinteressant længere ud. Så det er det eneste kar her, fra hvor jeg står 20 meter frem. Vandet er flot klart, og vi har et undervandskamera stående ude på kanten mellem sandrevlen og badekarret. Nu har vi en svag vind lige ind på kysten, og det gør, at jeg kan faktisk ikke kaste 20 meter op imod vinden her. Det er i hvert fald ekstremt anstrengende, og ikke særlig. Mit forfang strækker ikke, det duer ikke. Så umiddelbart skulle man jo sige, at det er ikke særlig godt, fordi fiskene har en tendens til at gå lige på ydersiden af karret herude, så et 20 meter kast er altså normalt at foretrække. Men det kan simpelthen ikke lade sig gøre. Det jeg derimod kan, det er, at jeg kan vade ud i karret. Og jeg kan faktisk være ude næsten midt i karret, så har jeg kun 10 meter ud til kanten. Og jeg har en masse fiskevand foran mig, hvor jeg får en hæderlig vinkel til vinden. Og hvis jeg ikke laver for mange blindkast her, og ikke går alt for meget i at blive kast alt for langt, så kan jeg faktisk få en fin linelængde langt ned her. Og så kører fluen igennem badekarret hele vejen tilbage til mig. Fuldstændig perfekt. Som udgangspunkt vil man jo stå på stranden, og så vil man kaste mere eller mindre vinkelret sin flue ud. Men det er rigtig svært i den vind her, og derfor er der mange, der giver op i sådan noget her. Men det er faktisk fuldstændig perfekt, så længe vandet er klart. Der er gang i vandet, der er bevægelse i det. Fiskene kommer tæt ind i sådan nogle forhold her, og de hugger fluerne. Så det er godt betalt sig at slås lidt med det. Og jeg vil faktisk sige, at vi er ikke bange for at bruge vadet lidt dybt. Bare kast på langs ind imellem, på langs og skråt ud af. Og så glem den der strenge vinkel lige ude i vinden. Det er ligegyldigt. Vi dækker vandet fint på den anden vej her. Havde vinden været i ryggen derimod, og jeg kunne lægge fint ud her, så var jeg jo stort set blevet inde på land. Så har jeg ikke været ude midt i badekarret her. Men det er jeg nødt til nu, og det fungerer glimrende. Claus går ind for, at man skal fiske med så let grej, som det praktisk er muligt. Men det her, det er en klasse 8-stang, og lige netop i sådan nogle vindforhold, sådan noget vejr her, der kommer 8'eren rigtig til sin ret. Det er ikke, når det blæser mest, at man har mest fornøjelse ud af en lidt kraftigere stang, men det er, når det blæser fra lidt dumme vinkler som dem her, så kan man altså alligevel tvinge noget lige ud, som det har været rigtig svært at fiske her med en klasse 6-stang. Lige at vade lidt dybere, end jeg normalt gør. Lige herude og fisk kanten dernede af. Her ser vi et meget fint eksempel på en havørred, som søgende svømmer langs kanten af badekarret og sandrevlen.
Der var en. Kom så. Kom så. Ja, så er jeg tager den der. Så er der godt nok nu. Ah, den mistede jeg så. Den er ikke stor. En fin tyk fisk. I hvert fald over mindstemål, den her. En tyk sak. Ah, det er en dejlig fisk. 45 cm måske. Men jeg tror, jeg får en mere her. Og vi håber på en, der er større endnu. Selvom det var nogle fin, dejlig fisk, den her. Så vi lader den her svømme igen. Når man har fanget fisk, der skal med hjem, er det altid spændende at se, hvilke fødeemner havørreden har spist. Og så måske holde det op mod, hvilken flue man har benyttet. Den ene fisk her har spist rejer, en anden har fortrinsvis tanglopper og andre smådyr i maven. I det meget tidlige forår er der ikke så mange fødeemner inde på det lave kystvand, men der kommer flere og flere efterhånden, som vandtemperaturen stiger. De almindeligste småfisk er hundestejler og kutlinger. Lidt senere på foråret ser man tobis inde på det lave vand. Rejer er som regel fåtallige i det tidlige forår, men bliver mere og mere talrige efterhånden som temperaturen stiger. Når vandtemperaturen kommer over 12-14 grader, begynder vi at se mægtige stimer af mysis ved kysten. Mysis er nogle små krabstyr, som er noget mindre end rejer. De fleste arter er højst 2 cm, og de bliver maksimalt 3 cm lange. Man ser dem ofte stående stille, skråt oprejst i vandet, tæt ved vegetationen inde på det lave vand. De virker sløve og ubevægelige, men de kan faktisk bevæge sig overraskende hurtigt. Man kan se dem svømme i store stimer, og de kan bevæge sig langt omkring. Her har vi placeret et undervandskamera på kanten af vegetationen, hvor der er en mægtig stime mysis. Kameraet står blot 25 meter fra land, på knap 2 meters vanddybde. Hele stimen af mysis reagerer hurtigt, når der kommer en fare. Men hornfisken svømmer over mysistimen og dykker ned og hapser en god bid. Nederst til venstre i billedet ser vi en kutling, som også vil have del i måltidet. Tobiser er rovfisk, og de jager aggressivt rundt i små flokke.
Og selvfølgelig er der også havørreder. Følg med helt ud bag stenen. Det er lidt overraskende, så meget energi denne havørred bruger på at jagte disse små fødeemner. En konklusion omkring mysis kunne være, at hvis man ser store stimer mysis ved kysten, er det kun et godt tegn. Mysis tiltrækker andre fisk, heriblandt tobis, som jo er et godt fødeemne for havørred. At havørred også æder mysis, skal vi formentlig ikke lade os påvirke så meget af. Ofte vil det nemlig foretrække lidt større fødeemner, hvis de er til stede. Man kan selvfølgelig godt benytte ganske små fluer, der imiterer mysis, men her i foråret er havørrederne ikke så kræsne, og erfaringer viser, at man i disse situationer med fordel kan benytte en mellemstor rejeimitation, som virker lys og luftig i vandet. Det er netop en sådan flue, Claus vil benytte på en forårsdag som denne, hvor vandet ligger blankt og stille. Hvis havørreden er indstillet på at æde rejer, tanglopper, mysis og andet småkravl i vandet, så er en fluetype som denne et godt bud og et godt kompromis at servere for fiskene. Claus ser noget i overfladen. Kom så. Det er umuligt at afgøre, hvilke fødeemner den jager. Men det er formentlig ikke hurtigt svømmende tobiser. Snarere tanglopper, mysis eller måske rejer. Ikke store. Og ind igen det hen. Der er mere at komme efter. Vi har sat et undervandskamera ud midt i badekarret her. Det viser bare mindre ørreder, som svømmer roligt forbi i små stimer. Det er tydeligt, at de patruljerer. Først svømmer de den ene vej, og kort efter svømmer de den anden vej. Claus ser igen en ørred i overfladen. Kom nu, det var lige her, den var jo. Ja, der var den. Nej! Det var da utroligt, som man kan miste dem. Ej, hvor er han der? Ja. Ah, lille. Claus fanger ikke mere her, men Jesper, der går bag, fanger et par fine fisk. I ekstra materiale til filmen kan man blandt andet se, hvorledes han binder den flue, som de her begge fisker med. Thank you.
Vi er på en kyststrækning, som umiddelbart ser ensartet ud, men der er store variationer i bundforholdene. Vores undervandskamera står ganske tæt på land, og det afslører kun nogle helt små havørreder. På denne strækning gælder det om at finde de pladser, hvor dybt vand skærer gennem revlen og strækker sig helt ind til land. Lige her har vi lige 100 meter med mørk bund, dybt vand ind under land. Man kan se det på kystprofilen. Den laver en ganske lille pynt eller runding her. Og det er altså det kan være rene magneter på sådan et ellers meget sandet fiskestræk. Der lige er sådan et sted med lidt mørk bund, der kan samle sig forskellige fisk ind i sådan noget. Og de kan gå meget, meget tæt ind under land her. Så vi går lidt forsigtigt til dem, ja. Der bør være fisker. Der er lige en halv meters fisk lige op herude foran. Lige så fint. Så, ej! Vi ser, om vi ikke kan finde en fisk her. Målfisk. Lidt mere måske. Ja, den er nok en lille smule over de 40 cm. Flot tyk fisk. Vi tror, vi får en mere. Så. Ja. Thank you.
Efterhånden som foråret skrider frem, kommer der flere og flere tobiser ind ved kysten. De kan optræde i store og små stimer. Det er også nu, man ser de første multer inde langs kysten. Der er i det hele taget et mere varieret liv inde på det lave vand, nu hvor vandtemperaturen er over 12-14 grader. Her var det en lille brisling, og her en stime småfisk. Og selvfølgelig havørred. Claus er tidligt oppe. Og da han ved, der er tobiser i vandet, fisker han med en 10 cm lang flue, der er en god imitation af tobis. I de fleste kast tager han den hurtigt ind. Men for at variere, tager han den også lidt langsommere og rygvis ind en gang imellem. Ja. Ej, den kom lige med en bølge efter fluen, og så... Wack! Shit, mand! Dejligt. Så kan det godt betale sig at stå tidligt op om morgenen. Nu har han fået pakket sig selv ind i flydende tang. Ah, det er en fin fisk. Præcis som de plejer med selve hovedkrogen, den har slet ikke fat.
Han sidder rigtig godt fast. Så den der lille ekstra krog der, den snupper altså tit fisken. Når vi har de her langvingede fluer, så er vi sikre på, at de får ved krogen, når de tager den. Skønt, skønt, skønt. Come on.